Billedet er i New York, og det er kronprinsesse Mary også. Det er et koldt New York. Der er koldere her i byen, end der er hjemme i Danmark, hjemme i København. Men det med kulden har kronprinsessen overhovedet ikke mærket noget til, og hun har haft høj puls under sit arbejdsbesøg i The Big Apple. Et arbejdsbesøg, der er budt på masser af møder. Kronprinsessen er faktisk løbet fra det ene møde til det andet hele tiden. Og det har især været møder i FN-bygningen til FN's kvindekommissions 58. 20. samling. Men Mary har også haft tid til andet end møder. Hun har været til to middage, en til en hos den danske generalkonsul, og så en hos Danmarks FN-ambassadør Ib Petersen. Sædvanen tro har kronprinsesse Mary gjort det godt her i New York. Især i FN-bygningen har alle, der har hørt hendes taler og hendes indlæg, været dybt imponeret og meget, meget tilfredse med den danske royale indsats. Billedbladet. Danmarks royale ugeblad.